Jeg er blevet spurgt en del gange på min Facebook og på min blog og sådan noget, og jeg ikke vil lave en spørgerunde. Så her har I den! Yay! Jeg skrev ind på den side, som der blev oprettet til mig, at man kan stille nogle spørgsmål. Katrine, hvordan fandt du på at stille frem og sige, at du blev mobbet? Mobning er et meget stort tabuemne, og det synes jeg er meget forkert. Altså ja, det er forkert, at der findes mobning i det hele taget. Men det er endnu mere forkert, at man ikke kan få sig selv til at snakke om det. Der findes sikkert mange, der faktisk kan sidde helt ærligt og sige, at jeg skulle blive mobbet, og det har virkelig ødelagt mig indeni. Så vil jeg bare bevise, at det er sgu okay. At man er ærlig og fortæller om det. Så spørger Thijs, hvilken kage kan du bedst lide? Jeg kan faktisk ikke ret godt lide kage. Min mor lavede verdens bedste kage. Så hvis jeg skulle vælge, ville det helt klart være en af hendes. Jeg ved ikke lige hvilken slags kage, men en af hendes ville det i hvert fald være. Sofie, hvad er din yndlingssang? Jeg har ikke decideret en yndlingssang. Jeg er som hvilken som helst anden teenager, som hører musik hele tiden. Så der er rigtig mange sange. Men helt klart danske sange, hvor teksten er noget, man kan sætte sig ind i, og som giver en masse mening. Emil, hvordan har du med dem, der mobbede dig dengang i dag? Altså, jeg tror aldrig nogensinde, man vil have det sådan helt okay med dem. Jeg har accepteret, at det var det, jeg skulle gå igennem i de år i folkeskolen. For det har gjort mig til den, jeg er i dag. Og det har jeg godt med. Og fint med. Jeg har ikke tilgivet det, eller hvad man kan sige. Men ja, jeg snakker ikke rigtig med nogle af dem. Nogle enkelte snakker med 2-3 af dem. Men ellers er det... Ellers gør jeg ikke. Jeg har egentlig ikke noget at snakke med dem om. Så. Bettina, jeg synes det er flot, at du stiller frem og siger, at du blev mobbet. Men hvor har du haft styrken fra til at gøre det? Det er egentlig et godt spørgsmål. Det ved jeg ikke rigtigt. Jeg tænkte bare, at jeg synes, det var en god måde at få det ud på. Og så gjorde jeg det. Det var først bagefter, at jeg faktisk sådan lige overvejede, at jeg faktisk har lagt den ud på YouTube, og alle folk kan se. Men jeg sprang bare ud af det og tog chancen, og man siger. Og Niklas, hvor bor du henne? Jeg bor i en meget, meget, meget lille by, lidt uden for Aalborg, på landet. Skønt. Adrian, eller hvordan man udtaler det, hvad med personen på dit profilbillede? Det er min ven, Nikolaj, som der også blev nævnt et par gange. Men ja, det er noget Nikolaj. Har du tænkt dig, at dit talent for at tegne skal være en del af din fremtid? Nej, det har jeg ikke. Det er bare en hobby, og det er ikke noget, jeg har planer om, at jeg skal gå videre med eller noget. Det er bare noget, jeg hygger mig med. Så spørger jeg, sodavand eller alkohol? Sodavand. Jeg drikker faktisk næsten ikke. Jeg kan sagtens have det sjovt, uden at behøve at være procenter i det, jeg drikker. Så det er helt klart sodavand. Og Samantha, hvem er din bedste ven? Det er en fra Niklas. For Thea, har mobningen sat nogle spor på din personlighed, og måden du reagerer på? Det tror jeg altid, at en person, der er blevet mobbet, altid vil have nogle forskellige måder, det har gjort en på. Jeg har fx meget, meget, meget svært ved at stole på folk. Stole meget sjældent faktisk. Jeg tror heller ikke på mig selv, at jeg kan klare nogle forskellige ting, selvom jeg godt ved, at jeg faktisk godt kan gøre det. Og så er jeg virkelig generet, sådan virkelig meget. Det er helt overdrevet. Så skriver Sandra, dig og Nikolaj ser helt vildt søde ud sammen. Ja, det tager jeg som en kompliment og ikke et spørgsmål. Men tak. Sara, havde du nogle venner eller veninder, som hjalp dig nogle gange? Jeg havde en bedste veninde, og hun hjalp mig gennem rigtig mange ting. Hun var meget beskyttende og sådan, og ja, det var ikke alle folk, der vidste,
at der var mobning i de klasser. Men ja, hun hjalp mig i hvert fald. Anne-Marie, har du talt med en psykolog om din skolegang? Og hvordan du kom om på igen? Hvad fik dig til at skifte skole, og hvordan reagerede dine forældre, da de fandt ud af, hvor slemt det var? Nej, jeg har ikke talt med nogen psykolog. Jeg er blevet tilbudt det, eller blev tilbudt det, men det valgte jeg at sige nej til. Måske lidt dumt, det kunne have hjulpet meget, tror jeg. Men det var ikke noget, jeg havde lyst til. Igen. Jeg er kommet om på igen. Jeg har lært en masse nye søde mennesker at kende. Jeg har ikke rigtig noget med mine tidligere klassekammerater at gøre, og snakker faktisk knap nok med dem. Det har nok meget at gøre med, at man kommer videre, og man glemmer de folk. Men ja, det er jeg. Helt klart. Hun spørger os til, hvad fik du til at skifte skole? Jeg har ikke skiftet skole. Jeg gik på den samme skole alle årene. Og efter folkeskolen, der tog jeg på efterskole. Der skete så noget med min familie, som jeg ikke har lyst til at nævne her. Så jeg fuldførte ikke hele året, men det var helt klart. Altså man kunne godt mærke alt det der med, at en efterskole, det er helt klart noget godt. Det kunne man godt mærke for alle folk. Der var ikke nogen, der kendte hinanden. Så det var jo bare, alle folk havde fået nye chancer og sådan noget. Og alle snakkede med hinanden, og det var bare en stor familie. Men det var bare slet ikke det rigtige tidspunkt for mig. Det har jeg faktisk fortrudt nogle gange. Men sådan er det jo. Hvordan reagerede dine forældre, da de fandt ud af, hvor slemt det var? De blev selvfølgelig meget overrasket. De vidste godt, at jeg ikke var specielt glad for at gå på den skole. Men de vidste ikke, hvor slemt det var. Sådan. Jeg havde faktisk ikke engang fortalt dem det hele, og det er ikke engang ret lang tid siden, jeg gjorde det. Så de blev selvfølgelig meget overrasket. Så spørger Sofie, hvad synes du om Sara fra X-Factor 2011? Jeg er meget stor Sara-fan. Ja, jeg synes meget godt om hende, og man siger. Jeg synes, hun er en super cool person, som folk lige burde kigge på en gang, og så tænke om sig selv, hvordan de er, om de er den, de ønsker at være. Fordi det er sgu okay at skille sig ud. Det har også en del at gøre med, at jeg er fan af Sara. At hun tør at være sig selv. Der er ikke ret mange, der tør at være ligesom hende. Så ja, jeg synes godt om Sara, og er en meget stor fan. Hvad har år 2011 indtil videre betydet for dig? I starten, der tænkte jeg bare lorteår. Det blev lidt vildt, men så gik det faktisk ikke lang tid. Så blev det smukt godt år. Det er selvfølgelig ikke slet endnu, men indtil videre har det været et super skønt år. Jeg har lært nogle fantastiske mennesker at kende, som er blevet nogle meget gode venner. Så ja, det er helt klart et år, jeg har været rigtig glad for. Hvor høj er du? Jeg er 1,95, skulle jeg sige. 1,75. Cirka. Magnus, er du i familie med hende, der har den store fotografbutik inde i Aalborg? Der står nemlig hårsmagt på vinduet. Ja, det er jeg. Hårsmagt er faktisk et familienavn, så jeg er i familie med alle, der hedder dem et eller andet sted langt ude på noget. Men ja, jeg er i familie med hende. Det er min faster. Så ja. For Emil. Ja, Daniela, her kommer det afgørende spørgsmål.
Pepsi eller Coca-Cola? Hvorfor er du en Pepsi-freak? Ej, Coca-Cola. Niklas skriver, på din blog har du skrevet en del om Christian Bumholdt. Han var professionel skater, så hvor kendte du ham fra? Jeg kender ham igennem min far, som har kendt ham siden Christian han var 13. Så mig og min storsøster har altid kaldt ham for en slags reservebror. Fordi han har jo altid været der, han har passet og spillet fodbold med os og sådan noget. Så han har altid været en slags storbror for os. Men ja, jeg kender ham, fordi min far har kendt ham. Så på den måde. Skråline, hvad er din yndlings Disney-film? Det er 101 Dalmatiner. Jeg elsker den. Da jeg var mindre, der gik jeg altid sådan helt amok, når jeg så noget hvidt med sorte pletter på. Fordi det var bare dalmatiner. Og i 10 års fødselsdagsgave fik jeg noget sengetøj med dalmatiner på af min mamma og morfar. Og det har jeg faktisk stadigvæk. Det er virkelig en af mine yndlingsfilm. Hvordan tog du modet til dig for at klippe dit langhårige for at kunne få en korthåret frisyr? Det ved jeg ikke. Jeg sagde bare til min mor, at om hun ikke ville køre mig til frisøren, fordi jeg ville godt klippes korthåret. Og det synes hun ikke lige, at jeg skulle, fordi at, det følte hun ikke lige for. Og hele vejen på vej ind til frisøren, så hun også prøvede at overtage mig for at lade være. Men det lykkedes ikke. Så jamen, jeg har altid bare været den person, der gør ting sådan, jeg ved ikke, hvad man kalder det, men bare lige pludselig, så tager jeg bare et valg, og så gør jeg det. Så det gjorde jeg egentlig bare. Og hvad farve er din cykel? Den er faktisk guldfarvet. Og så er der sådan nogle blomster på sådan noget. Jeg bruger den ganske vist ikke. Det lyder som om jeg aldrig cykler. Ja, den er guldfarvet, men jeg bruger min fars cykel. Er du 100% dansker? For dit mellemnavn, det lyder udlandsk. Ja, jeg er dansker. Både min mor og far er danskere, og min farmor og farfar, mor og morfar. Men sådan helt meget langt ude har det en tysk afstamning. Men jeg er 100% dansker.